Hej, jeg hedder Jesper, og jeg er vagtkoordinator på Samsø Festival på Danmarks hyggeligste ø. Vi søger frivillige, som kunne tænke sig at komme over og hjælpe os i uge 29, nu her til sommer. Opgaverne, vi søger folk til, det er at stå i vores indgange, det er at gå rundt imellem vores gæster ude på vores campingområder, sørge for, at tingene fungerer inde på vores musikplads, og i det hele taget sørge for at hygge om vores gæster. Vi går meget op i, at der er positivt, dejligt og smilende at være på Samsø. Det er jo Danmarks hyggeligste. Derfor vil jeg gerne foreslå dig, at du kommer over til os for at prøve noget helt nyt. Du kunne jo eventuelt tage hele venneflokken med. Jeg er sikker på, at vi finder nogle opgaver til jer, som kunne være lige noget for jer. Det eneste, vi beder om, det er, at I kommer over og har 3 vagter af 7 timer. Når I har haft dem, så er festivalbilletten i hus. Det betyder også, at I får en gratis teltplads derovre, så I kan komme over og holde fest sammen med os alle sammen. Og udover det, så giver vi så også 2 måltider mad hver dag. Men det vigtigste ved at være på festival, det er nogle gange de søde og rare mennesker, der findes på festivalen. Derfor, synes jeg, I skulle overveje at komme over og være en del af det fantastiske sammenhold, vi har opbygget igennem rigtig mange år. Hvis det lyder som noget, I kunne have lyst til, så gå ind på vores hjemmeside. Den hedder samfest.dk. Eller gå ind på Facebook, hvor I også kan finde os. Alternativt så kan I lede efter den gruppe, der hedder Samsø Festival Medhjælper. Der er helt fuld af erfarne medarbejdere, som hellere end gerne vil svare på nogle af alle de spørgsmål, I måtte have. Lyder det spændende? Det håber jeg. Hvis det gør, så ses vi til sommer til endnu en fantastisk festival over på Samsø. Som I kan se, solen skinner allerede. Vi er så småt ved at gå i gang. Så skynd jer at slå til. Kom over på Danmarks hyggeligste ø, og så ses vi. Hej hej.